Hej og glædelig tredje advent. Tak for at være super livlig fra starten af, Jørgen. Vi sidder og vi vil optage noget, vi vil vise jer noget. Hvad er det? Super Mario 3D Land. Land, ja. Land. Som Jørgen har givet mig i en eller anden gave. Ja, bare uden boksen. Bare uden boksen, fordi han fik fat i det. Jeg tror, de har set boksen. Har de? Nu er det set den rigtig tæt på. Har vi spejlvendt kameraet? Nej, jeg tror bare, det er sådan, det er, ikke det? Der er lidt galt her. Nej, men det er der ikke nok. Du sidder der derovre. Jeg sidder herovre. Det er lige meget. Det er lige meget. Men i hvert fald, det er på til vores 3DS, og med vores, så mener jeg Jørgens. Jeg tror bare, du skal sætte det i gang, for der er sådan noget intro-video. Se, jeg starter på en helt ny game, så I får se. Du har faktisk ikke nogen figurer, tror jeg, eller hvad? Jamen det, hvad så? Hvem er det? Søren Michael. Har Søren Michael spillet på den her? Nej, det er fordi, han har spotpasset mig til, da vi var til NPF. Spillede vi jo... Så jeg skal oprette en figur, før jeg... Det kunne godt være, eller skal du bare tage en eller anden gæst og så slet. Jeg tager en gæst, og så starter jeg forfra, når jeg selv begynder at spille. Men man kan ændre dem. Det kan godt være, du kan ændre. Det er lige meget. Jeg tager gæst B. Det er lige meget. Men i hvert fald, glædelig tredje advent, må det være. Glæder jeg til jul? Det må jeg gerne skrive. Det håber jeg, ikke gør. Det ser stormfuldt ud. Det ser virkelig godt ud. I får selvfølgelig, det er ikke sådan et spil, som man skal blæse op i kæmpe skærm. Men det ser stadig virkelig godt ud på den her 3DS. Ja, det er været der lige siden nærmest, tror du var, jeg kan huske, at det var sådan noget med, at 3DS'eren udkom, og så var sådan, der er ikke nogen spil til den, og så kom det sådan to måneder efter, eller sådan. Men det er det samme med Wii U. Ja. Altså sådan, at de kendte spil, kan man sige. Kan jeg springe det over? Nej, selvfølgelig ikke. Nej, du kan ikke springe det over. Men i hvert fald, det er derfor, jeg er lidt ærgerlig over, at Wii U først nu har fået de der sådan, altså jeg ved godt, der også har været 3D World, altså Super Mario 3D World til den og sådan noget, men jeg mener, nu er kommet Mario Kart og stuff og Smash. Så det ærger mig lidt, jeg sidder og kigger på en forkert skærm. Så det ærger mig lidt, at det første er kommet nu, fordi Wii U er også en super, super nice kontrol. Der har været rigtig mange eksklusive i år, der har været super nice til Wii U. Ja. Så, cool. Så du, der var en, der havde skrevet til os og spurgt om, hvad han skulle købe. En PS4 eller en 3DS? Nå. Jeg gav min mening om det, men jeg vil gerne høre din mening om det. Det kommer ind på, at man rejser meget rundt, tror jeg. Yes, det var præcis samme, jeg skrev, fordi jeg har brugt min PS4 lidt mere end min 3DS. Men generelt har jeg brugt en PC mest af dem her. Men jeg tænkte, hvis man rejser, og det gør du, altså du kører en del i tog og sådan noget. Ja. Så kan jeg godt følge, hvis man Kommer får... virkelig også, hvad for nogle type spil man er til. Yes. Det... Men han skrev, at han kunne lide dem alle sammen. Hvilket gør det lidt bes... Men der må være jo noget, man prioriterer. Jeg vil gerne sige til 3DS'en, der er der godt nok et stort bibliotek af lækkerhedsspil. Af hvad? Af lækkerheds... Lækkerhedsspil. Jeg har aldrig hørt dig sige det før. Jamen det kan være, jeg har jo nogle af alle de spil, som jeg vil sige, folk skulle spille til den her maskine stående lige herovre. Det kan være, du skal tage og fortælle på det udtryk. Skulle jeg tage lækkerhed? Ej, jeg synes, hvis folk skal se nogle af de spil, så har vi lavet en 3 timer lang livestream. Nå, det er rigtigt. Ja. Hvor vi talte om 3DS, som faktisk var super hyggeligt. Jeg havde helt glemt, at vi havde lavet den livestream. Det var sådan, men det er virkelig, virkelig... Jo, jeg kan også tage vores amiiboer frem. Lad os få nogle amiiboer ind på bordet. Så I får... Det var ikke planen, det her. Det kan vi godt. Så Mario Unboxing amiibo-figur. Så kan jeg sidde og spille det her. Det er meget lang tid siden, jeg har spillet Mario. Specielt på håndholdt. Ja. Det er sjovt, jeg spiller det. Kan du mærke, at min analogstik er lidt rusten? Jeg synes stadig, det føles okay. Men jo, det kan jeg godt. Nu du siger det, så kan jeg godt mærke, at den lige går nok til hver side. Boom! Der var Link. Nu er det alligevel ikke godt, at vi ikke havde autofokus på. Jeg tror faktisk ikke, den kan komme tættere på. Nej, fordi den er ude af fokus, når vi kommer tæt på. Men det her, det er Link. Jeg tror ikke, den kan komme. Det tror jeg ikke. Jeg tror, det her, det er... Med vores, fordi vi alle sammen har det samme. Link her, han ser nice ud. Han glæder mig lidt til at prøve. Jeg synes stadig, foden er lidt funky. Men ellers ja, er foden, nice. Jamen, det der er ærgerligt, synes jeg. Det og synes Thomas. Du også, Thomas. En gennemsigtig fod her, til at starte med. Men nu er den meget gul og meget i øjenfaldende. Det giver bare ikke nogen mening. Hvorfor har man valgt at gøre den gul? Jamen, jeg forstår det heller ikke. Er det fordi, de har haft nok gul plastik på fabrikken? Det og kan sådan være, at de kunne bruge noget af Pikachus farve. Det er faktisk, fordi han har trampet Pikachu og så bare... Her har vi Pikachu. Som hedder Bent, har jeg opkaldt ham. Det var sjovt, fordi jeg sad og så din anmeldelse.
ja. Af Smash til Wii U. Så sad jeg og så det, og så blev jeg sådan lidt, okay, der er Pikachu. Så kigger jeg ned på navnet kort, og så bare sådan, står der Bent der? Ja, det gjorde der. Og så, jeg tror det var kort efter faktisk, så var der en, der skrev det i kommentaren, jeg sådan, undskyld, du kan ikke lige på for Bent. Er det? Ja. Det har jeg slet ikke set. Nå, men hvis du ikke har set det, så kan du lige at sige, ja. Yeah. The walk of shame. Ja, yeah, jeg kaldte min amiibo for Bent. jeg kan godt lide. Jeg tænkte bare, hvad for et navn passer absolut dårligst til min Pikachu. Og der synes jeg, Bent. Jeg prøvede at lave Børge, men Børge, det var sådan... Borg. Det var for svært at finde... Det bliver sådan Star Trek. Borg. Ja, nej, det var for svært at finde et ø. Ja, det er det. Det kan man ikke finde. Jeg har forvejen problemer med mit navn. Jeg tror, hvis I kigger vores livestream af... Af Wii U, så... Det er sådan en valuta af en eller anden art, der er dit ø. Ja. Det kan jeg godt lide. Så har vi Mario her. Han er stadig hans bags. Boxed Mario. Ja, ham glæder mig faktisk lidt til at se, for jeg synes, han ser ret... Skal næle. Ja. Altså, det Mario skal se godt ud. Er der andre versioner af den, eller er det bare fordi, de har vist forskellige versioner? De havde... det sjove er, at den version, de har vist af Mario allerførst, det var en helt anden en. Ja, det er en uden, den der ja. Fireball, ikke? Men man kan også sige, at det er Super Smash Brothers Amiibo. Så det kunne være, der kom... Oh yes, de kan jo lave dem her om 1000 gange, hvis det bliver en succes. Men det ser allerede ud, som om det er en succes. Har du læst, hvor meget de har solgt? Nej, jeg har ikke læst, men jeg hørte, det var en succes. Det er det eneste. De havde solgt 700.000 eksemplarer i USA kun. I USA? Ja. Og, fordi det er ikke det, jeg tænker, det sælger mest. Men, hvad med Japan? Jamen, det ved jeg så ikke. Jeg kan ikke huske. Og de havde vist allerede solgt mere end Super Smash Bros. Altså spillet. Altså i værdi. Nå. Fordi folk sikkert har købt flere, eller har købt... Ja, jeg tænker flere. Eller folk har købt uden at have spillet, måske, tænker jeg. Ja, bare for at have figuren. Ja. Men det er også fine figurer. Hvad for nogen tror du, er det mest solgte? Det er Link og Mario, vel? Mm. Og hvem er der også? Der er sådan tre, hvor jeg tænker, de er... hvad fanden er det sidste? Du er meget godt på. Ja. Den, der er de tre første. Link, Mario og... Jamen... Hvad tror du, den sidste er? Jamen, ikke Luigi, vel? Nej. Hvad fanden er det? Du kan komme her. Det kan godt være, du kan det. Det ved jeg faktisk ikke. Sådan nu kan det. Det kan jeg ikke. Nej, det kan du ikke. Jamen, nu har jeg dem ikke foran mig. Men der er en eller anden, hvor jeg tænker, at det var logisk, at det var den, der ville sælge mest. Pikachu? Det er Pikachu. Nå, okay. Det er nemlig, jeg skulle til at sige det, for det er sjovt, fordi vi har de tre mest populære. Ja, det var dem, de sendte til os. Men Link er den, der blev solgt mest. Der er også nogle af dem, der er lavet ved at sådan ryge ud nu. Som der nok ikke bliver lavet flere af. Er det rigtigt? Sådan Marth og sådan noget? Yes, det var præcis Marth, hvor de siger, ja, den er der sgu nok ikke rigtig nogen, der har købt. Eller det er der vist ikke. Der er ikke så mange i hvert fald. Jeg tror det var den, der var flest, der var solgt og købt. Hvad? Jeg tror, nej, men er det ikke omvendt? Er den ikke netop fordi, at de ikke har lavet så mange af den, og der er så mange, der har købt den? Nå, nej. Fordi Marth er den mest populære. Ja, men så vidt jeg husker, så er der ikke blevet solgt særlig mange af dem. Nå. Som der er bare ikke blevet solgt nogen. Altså, den klarede sig ikke så godt. Er det rigtigt? Jeg var helt overbevist om, at det var en af dem, der solgte bedst. Jamen, nu kan jeg huske, jeg er ret sikker på, at det var en af dem, der ikke havde solgt. Nå, det var en af dem, jeg har tænkt, jeg ville have selv, fordi det er en af den figur, jeg har brugt mest. Skal du nok skynde dig. Ja. altså, der er nogen, der ikke har solgt særlig godt. Jeg tror også, det var sjovt, der er åbenbart også sådan leaked nogle billeder. Eller leaked. Der er nogle billeder, hvor at, der er sådan en amiibo-hylde. Og så der er sådan... Der er ikke særlig mange, der køber Yoshi. Ej, har du set den tæt på? Ja, den er sådan lidt kedelig. Men den er ikke så godt samlet, som jeg troede den var. Altså sådan... Jeg synes ikke, den er så slem. Altså, jeg synes, den her er godt... Ja, fordi det er sådan en dejlig helt form. Ja, en helt form lige præcis. Ja. Så synes jeg ikke, at Yoshi ser sådan... Ej, det er rigtigt. Det kan jeg følge. Ja, den har måske nogle... Men det, jeg tror også, det handler lidt om, hvad for nogle figurer, der er sjove at spille med. Jeg tror, der er mange få, der spiller Yoshi i Smash. Ja, det tror jeg også. Mig og Thomas har jo snakket en del om, jeg linkede dig dengang, den der Samus-figur med to kanoner. Fucking crazy. Lad os lige forklare sig, at alle sådan er på... Så vi ikke bare sidder sådan her, uden at I fatter det. Der var en Samus-figur, Samus Aran, som er fra Metroid-spillene, som er sådan en, hun har sådan en robot-suit på. Som I forhåbentlig kender. Ja. Ellers så har hun styr på en, hendes ene arm er en kanon. I den her specielle version, der var fejlproduceret, der har hun to kanonarme. Og den så badass ud. Ja, den gør. Hvor meget blev den solgt for? Kan du huske det? Mange penge. Den røg op på eBay. Rigtig mange penge. Var der sådan noget 70.000? Nej, jeg ved ikke, hvor meget den kostede. Det er i hvert fald godt over $10.000.
$1,000. Fuldstændig sindssygt, altså. Og så er der lige blevet solgt en Peach-figur også. Har du set det? Ja, uden ben. Uden ben. Som også er mega dyr. Hvilket jeg ikke kan følge. Så må benene sidde fast på en spøjs måde, fordi der er stadig en stand på den. Ja, ja, så der må være et eller andet, der... Så hvis I kan få fat i en Amiibo-figur uden... Send den til os. fordi det er ikke noget specielt værd alligevel, når jeg købte dem. Ah, nej, så... dem skal I ikke prøve at sælge, bare send dem her til os. Ja, så skal vi nok... Nej, men skal vi kigge på ham her? Unbox dem. Så skal vi se, om vi kan få tilsendt nogle flere. Der kommer de kommer i forskellige waves. Mm. Jeg laver en hel video om Amiibo. Jeg vil gerne have én Amiibo-figur. Ja. Thomas, han... kun én. Jeg vil ikke have flere. Jeg vil kun have én, som jeg så bruger som ligesom Bent. Til bare at være min faste Amiibo. Jeg prøver at åbne den nu. Ja. Jeg er forresten begyndt at spille ret meget Smash. Ja, men du får stadig tæsk. Ja, ja, men jeg er stadig begyndt at spille en del. Mm, det er sjovt. Det er også godt. Har du gennemført event matches? Event matches? Det er stadig dem, hvor jeg sagde, det var mega fedt, fordi du kunne gå videre og klare sådan nogle challenges. Jeg har taget nogle challenges, men vi bare den der hand. Jamen, det er slet ikke det. Nej, master hand, nej. Du skal klare det er også der, hvor du får baner. Det er godt, at vi skulle spille det sammen, hvis du havde tid. Fordi der er også en om. Åh, Jesus, kom nu, mand! Okay. Det er sådan nogle challenges, hvor der er, jeg tror, der er 50 stykker eller sådan noget. Nå. Det er det, jeg sagde. Jeg tror faktisk, jeg sad og kiggede på det, om det var noget, jeg ville. Det skulle du klare, du får en masse baner for det. Ja, jeg tror faktisk, jeg fik en ekstra bane den anden dag. På de der masterhand challenges. Der kan du også få ret mange sjove ting. Ja. Men det er meget banedannende. Altså, det er meget hurtigt, man begynder at møve igennem. Og så kan man lige tage lidt mere, fordi så kan man få lidt mere i noget andet. Og så kan man lige få noget udstyr til sådan. Jeg spiller faktisk meget med Mii-figuren. Jeg ved ikke hvorfor. Nå, hvad synes du? Du har unboxet den, så jeg ud. Den er klar her. Den er rigtig fin. Altså, jeg synes, hvis det er, man... Altså, det er bare sådan en klassisk Nintendo. Den er godt lavet, den her. Den er nok en af dem, der er absolut bedst lavet. Ja, og det burde det nemlig også være. Prøv at se. Han har også noget ordentlig tekstur på hans tøj og sådan noget. Ja, fuck. Det er bare... Wow, hvad? Ja, han har sådan... Selve hans seler og det hele. Ja, den er virkelig godt lavet. I kan ikke rigtig se. Sådan, der er noget tekstur. Jeg skal bestemme, om de kan se det. Eller. Okay. Der er noget tekstur og sådan noget lidt af hvert. Den er sgu fed. Jeg kan faktisk rigtig godt lide... Det fede er, at jeg kan rigtig godt lide at spille Mario. Der er... altså, Pikachu er faktisk den, jeg mindst kan lide at spille med. Men er det ikke også bare, fordi det er Pikachu? Altså, er det en specielt fed figur at spille med? Nej, men det er fordi, jeg tror ikke, at den har så meget range. Det tror jeg, det er lidt irriterende. Det er også derfor, det er bare din Amiibo alligevel, så det er sådan lige meget. Men de er fede. Ja. Det eneste er sådan lidt, jeg synes, de er lidt dyre i butikkerne i Danmark. Ja, 150. Ja. Men, der er en anden ting, vi skulle sige. De kan bruges arme, ting, det skulle siges. De kan bruges i flere spil. Ja. Det de kan bruges til i Hyrule Warriors. Det sad vi lige og kiggede på, før vi startede. I Hyrule Warriors, der får man et nyt våben til Link. Oh my god. Ja, den der spinner. Mere det her. Nå ja, det er pissegodt. Og så tænk i 3D. Hvad? I 3D. Nå ja, men ja, vi spiller uden 3D lige nu. Nå ja, i 3D må det også være fedt. Selv den her fuld her 3D. Ja, men det hele er jo lavet. Det er også det, jeg fik vildt gode anmeldelser, fordi det er, de har tænkt 3D ind fra starten. Hvad fanden? Nå ja. Men det er også det, nu nu skal vi optage det til, og så spiller vi ikke i 3D. Kan jeg bare gemme det? Du skal bare... Nej, det kan jeg ikke. Husk, du skal have alle flagene guld. Det kunne lige så godt gøre fra starten. Fordi det har jeg forløb også. Ja, cool. Hvis du fulgte med, jeg klarer det faktisk ret okay i forhold til, at jeg også snakker på samme tid. Der er ligesom i Super Mario 3D World til Wii U, så er der en hemmelig bane. En hemmelig bane? Hvis du gennemfører alle baner. Nu spiller jeg jo så som gæst, så. Alle baner med Mario. Og guldflag i alle banerne. Det er så sindssygt da. Jeg har gennemført den i den her. Den er ikke lige så svær som på Wii U. Den er bonkers på Wii U, men her der er... Åh ja, det prøvede vi jo. Ja. Gå tilbage og se vores Wii U livestream. Har kæft, vi har lavet nogle. Vi har lavet en del livestreams, når jeg tænker over det. Mm-hmm. Jeg er så blevet den her. Med spil som ingen andre livestreamer i Danmark. Jamen, men det er meget fedt. Ja, jo, Søren Michael gør lidt. Ja. Det er rigtigt. Det er sjovt, der er ikke så mange, der livestreamer. Wii, Nintendo generelt, tror jeg det faktisk bare. Det er lidt trist. Skal du have lidt cola? Ja, tak. Mm. Pepsi Max. Sponsored by Pepsi Max. Ikke så meget. Nej, ikke så meget. No, men jeg fik den stadig. Spot and paid. Jeg tror, den er sponsoreret af Natalie Nøj for den her. Hun har ikke set for det her, finder. Tror jeg. Mm. Ellers så de bare anderledes ud. Det er også det, der er sjovt nogle gange i sådan nogle nye reimaginings af sådan nogle spil.
så tænker jeg sådan, hey, det må jeg ikke se før, og så er det bare fordi, de er blevet lavet om. Hvad synes du om spillet indtil videre? Jeg synes, det er fint. Det er godt noget, jeg kunne finde på at spille igen. Ja, det, jeg tror, det er det spil, jeg har spillet mest på 3DS, faktisk. Ja. Jeg spillede, Mario har jeg spillet rigtig meget på DS. Ja. Og faktisk klaret virkelig, virkelig. Jeg tror næsten, jeg har klaret det hele. Også det der med, at hvis man skulle være et lille i nogle tilfælde og sådan noget. Ja, det har jeg også gjort. Det, jeg kan huske, det var faktisk en af de sjove oplevelser med det, jeg havde. En gang, hvor at, jeg sad i tog. Ja. Og så, så sad jeg og spillede på den, og så var der sådan en lille pige, der sad ved siden af. Og så var hun sådan, hvordan er du kommet til den bane? Og så var jeg sådan, hvad mener du? Hvordan er du kommet ind til den bane? Den bane har jeg ikke på min 3, eller på min DS. Og ja. Altså lille pige. Og så sagde, nå, jamen det du skal gøre, det er. Og så sad jeg og viste hende, hvordan man skulle sådan. Så kunne man på den måde komme videre. Så var jeg sådan, ah okay, det var hun glad for at vide. Det var mega godt. Hende der morgen, hun sad bare sådan, hvad? Hvad foregår det her? Ja, bare sådan lidt, hun forstod ikke også, fordi hende der pigen bare begyndte at snakke med mig. Så det var bare sådan lidt, hun var sådan lidt, hvad sker der? Hvorfor begyndte hun bare at snakke til ham her? Det var meget sødt. Jamen det er jo, i den, der ligger og svæver derom. Der er en stor dejlig coin der. Stor dejlig coin. Kan jeg komme videre? Det er så ja, du kan komme videre op. Så er der sådan en, come on, man! Jeg ved ikke, hvad jeg laver. Jeg tror, det er bare fordi, jeg tænker, nu er jeg oppe. Nej, jeg er ikke. Så, du kan kigge rundt med, bare pas på. Så kan du se, hvor du skal hen. Ah. Og nogle steder, der skal man bruge de det der, har jeg aldrig fundet ellers. Nogle gange skal du bruge min mobil. Nogle gange, så skal du bruge de der udkigsposter til at finde ud af, hvor at, der er en coin. Du skal for eksempel finde en, Nej, det kunne jeg sikkert. Bowser, er den her bane derinde? Jo, så han er til sidst. Så tror jeg, det bliver den sidste bane, det her beviser i den her lille. Og der var han. Ja. Og står vi. Nej. Men, gennemfører ham. Ja, gennemfører. Lad os prøve at gennemføre Mario'en. Jeg har gennemført Mario'en nu, Jørgen. What? Så du min speech jammer test? Nej, men jeg forstår ikke, hvad der foregår der. Hvad foregår der i det? Jeg vil ikke forklare det alt for meget endnu. Men det er fordi, man nemlig forsinket. Du bare forbi ham. Ja, ikke? Men man kan høre sin egen stemme nemlig forsinket, og man bliver absolut sindssyg af det. Ja, lige præcis, du er. Yes. Oh. Nu skal du ramme noget, Thomas. Kig på din skygge, før du trykker. Hey, jeg fik det alligevel. Nej, men det er sådan, jeg tror måske, jeg kommer til at lave en video med det på et tidspunkt. Eventuelt, hvor jeg sidder og spiller Call of Duty imens. Ja, det kunne godt være. Se, det var slet ikke Bowser. Ej, det var bare en Goomba. Mm-hmm. Goomba, hvor er det ikke de der 2 meter høje i læderjakker henne? Ved du hvorfor... hvis der er nogen, der ved, hvad den er. Ved du hvorfor de lavede Goomba? I Nintendo? Nej. Først. Goomba, det er lidt nørdet. Jeg så sådan noget... Did you know gaming? Er prinsessen i den slot? Nej, men så fandt de ud af... Kan jeg tage mig med? Nej, du skal bare videre. Men så... Goombaerne var åbenbart... de var ved at løbe tør for plads på deres kort. Nå! Og at lave et billede sådan op og ned med deres ben. Okay, det er meget simpelt. Det er kun 2 billeder. Og så havde de manglet... Grunden til, at de overhovedet lavede... Grunden til, at de overhovedet lavede dem, det var... Kukutuber, for når man hopper på dem, så var der skjoldet og sådan noget. Der var lidt så de mere. Skulle have en fjende, der bare var... Standard. Men de havde ikke nok plads til at lave en ret nice. De lavede bare den der, hvor det kun var billedet. Det er stadig totalt ikonisk, jo. Ja, men det var det. Jeg tror, vi står her. Men cool. Tak for at kigge med. Jeg håber, I skriv, hvis I har fået adventsgaver eller sådan noget. Jeg så, der nogen, der har fået nogle crazy adventsgaver. Sådan noget med, de bare har fået sådan... Far Cry 4 eller... Ja. What? Det er ret store adventsgaver efter min mening. Ja. Men hvad foregår der? Jamen, jeg vil bare lige tryde videre sådan. Nu hvis I har fået en eller anden adventsgave, og så skriv... Skal du se noget sjovt? Julerelaterede ting. Ja, jeg vil gerne se noget sjovt. Det her er mega skægt. Det virkede ikke. Hvad var det der ville ske? Det er fordi, man plejer at kunne ryste den, og så bevæger det. Måske var det jo bare for lang tid. Ja, jeg trykker måske bare. Men husk at give videoen et like, hvis I kan lide jul, eller kan lide videoen, eller kan hvis lide I ikke kan lide jul, så... Hvad så? Det er okay. Så bare giv videoen like, fordi I godt kan lide at spille. Nej, det var rigtig hyggeligt der. Og tak for spillet, Jørgen. Nej, no problem. Vi ses. Hej, hej. Du skal ryste 3DS'en. Nå, jeg skal trykke på det. Off.